Og så hvad er du gang i? Fang fisk. Det er jeg god til. Har vi i øvrigt ikke været her før, tror jeg. Det er ikke noget tilfældigt sted, det her. Du har fisk på jo. Halløjsa. Den er stor. En krokodille, mand. Det er jo, du har fanget en krokodille i Danmark. Den er jo sindssyg. Håndlander er den. Nej, du gør ej. Jo. Det er for farligt. Og jeg bliver nødt til at gøre det med venstre. Ej. Nej, jeg kan ikke gøre det med venstre. Jeg skal gøre det med højre. Ej. Den slap sgu ikke engang af. Ej, den er sindssyg jo. Det er en 4-5 kilos. Slip lige bremsen lidt, hvis du vil. Altså, så den kan løbe lidt. Slap af, mand. Okay, så tager jeg lidt kast og fanger ind imellem. Nej, Der er ikke noget på, eller ikke noget. Fortæl mig så lige, hvorfor du hader at fange fisk, Rasmus. Du ser da ret glad ud. Og ja, den er fået med begge kroge. I overkamera jo. Den kommer lige her. fin fisk. Ja, den er sgu større end den der, vi fangede den for et par år siden hernede. Er den ikke også? Jeg skal bare holde den nede i vandet. Nej, ja, den er i hvert fald stor. Det kan jeg sige, men jeg vil ikke selv sige, at den vejer en stor fisk. Skal jeg tage den med hjem og æde? Den er for stor. Hallo, mand. Så er det, du holder fast i. Håndlandet 7 kilo skede. Prøv at vende siden til her, så vi rigtig kan se den også. Og den er desværre for stor til at være på kameraet. Så kan jeg ikke få dit hoved med i hvert fald. Kan du lige tage den? Ja, sådan. Det kunne den lige akkurat være. Okay, den er stor, mand. Tak skal du have. Tager du ikke et billede for? Jo, jeg tager også et almindeligt billede. Så skal fisken ud og svømme igen. Den får lige lov at tage sig en svømme. Den skal lige have noget ild til gællerne. Sådan. Stille og roligt. En gang sagde man, at man skulle trække den baglæns gennem vandet, så vandet strømmede forbi gællerne baglæns. Men det er man gået bort fra, men ikke, Ras? Jo. Det stresser dem. Ja, man skal bare lade dem stå stille. Man skal bare have fred og ro, og når den så... Det kan man bare stille og roligt give slip, når den slapper af. Se, nu vil den godt lidt. Ja, nu vil den gerne noget. Nu har den fået vejret. Den vil gerne... Ja, den skal nok komme sig. Den blaffer godt også, det her. Ja, men den er jo flad nu. Det er helt sikkert. Men den har det fint. Finnerne blaffer lidt og sådan noget der. Nej, den svømmer ikke engang væk. Svært at se. Prøv at holde den, så kan jeg stikke kameraet under vand, jo. Ja. Sådan et billede vil jeg også have for. Dråber på lige. Den har det fint. Hvis jeg fanger den, jeg så. Tillykke med god fisk.